Sunday er resultatet af et spændende samarbejde, som jeg har indgået med Sandhedsgarn. Sunday er et ikke superwash behandlet merino-uld, som kan strikkes alene, det kan strikkes dobbelttråd, og det kan strikkes sammen med en silkmohair. På den måde bliver garnet meget alsidigt. På farvekortet kan man se 12 forskellige farver, som virkelig afspejler mit Petit Knits univers. Jeg glæder mig rigtig meget til at se garnet i butikkerne.